Vi er nu nået til femte step, og i det her step, der er målet at få lavet et gul kryds på toppen af terningen. I det her step, der kan man komme ud fra nogle forskellige situationer. Vi har de her tre, hvor man ikke har et gul kryds, og så kan man være heldig at have et gul kryds med det samme, når man er færdig med at lave andet lag. I så fald, så kan du bare springe det her step over. Hvis vi har den første situation her, så skal man udføre en algoritme, jeg vil lære jer at lære om lidt, tre gange for at komme herover til, fordi når du laver den en gang, så kommer du over for den her situation, og ligeledes en gang mere, så har du den her, og tredje gang, så får du krydset. Og hvis du nu havde en streg, så skulle du kun udføre den en gang, og ligeledes hvis du havde det her lille L, så skulle du udføre den to gange. 1, 2. Nu vil jeg tage det eksempel, som er, hvor man skal udføre algoritmen flest gange, og den kommer her. Du skal først dreje fronten med udad, højre med udad, toppen med udad, højre mod udad, toppen mod udad, front mod udad. Nu har vi så fået et L. Der skal vi udføre algoritmen næste gang, så det her omvendte L, det er oppe i venstre hjørne. Nu udfører vi algoritmen en gang mere. Front med udad, højre med udad, toppen med udad, højre mod udad, toppen mod udad, front mod udad. Nu har vi en streg, og den kan vi udføre herfra eller herfra. Front med udad, højre med udad, top med udad, højre mod udad, top mod udad, front mod udad. Og nu har vi et gult kryds, som var målet i det her step.